Vi skal stege hakkebøffer, og de er formet her af hakket oksekød, cirka 1,5 cm tykke af bøfferne. Vi kommer salt og peber på den første side. Sagen med hakkebøffer er, at det er hakket kød. Det har en stor overflade, og derfor skal det være gennemstegt, for at det er sikkert at spise. Panden her med lidt smør på er varm nu, så jeg lægger bøfferne på. Det skal sige noget, når vi steger dem. Så sætter jeg minuturet på 7 minutter og lader bøfferne stege til uret ringer. Så ringer uret. Bøfferne skal vendes. Fint brune er de. Og så skal de have lidt salt og peber på den anden side. Og uret skal sættes igen på 7 minutter. Så er tiden gået, og så skulle hakkebøfferne gerne være stegt, så de er sikre at spise. Tager dem af panden og ser, hvordan de ser ud. Fine, let rosa indeni.